så mit navn er Laurits. I dag skal jeg spille Slither IO. Og det er simpelthen et spil, hvor jeg er en slange, og så skal jeg bare gøre dig stor. Nede i venstre hjørne, så kan du trykke Change Skin. Og så kan du trykke Build a Slither, eller kan du bare vælge alle mulige andres. Jeg trykker lige Build a Slither, og så bruger min egen. Men som sagt, jeg hedder Laurits, så jeg har bare skrevet mit navn her. Men jeg trykker play online, fordi ja, jeg vil gerne spille online. Og så får jeg lige gjort mig stor, og så ses vi lige om lidt. Simpelthen blevet stor nok, og hvis I vurderer, at I er stor nok, så kan I omringe alle mulige små, som jeg gør lige her. Men hvis han havde holdt sig i live med den cirkel, så vil jeg gøre cirklen mindre, og så vil han kunne være for stor til at være i cirklen, og så dør han. Mit mål er faktisk at blive i hvert fald top 3 og i den her, på den her server. Så lad os se, hvordan det går. Oh, shit. Og når jeg er stor, så er der også alle mulige små, der gerne vil fange jer. Så I skal være opmærksom på, ikke ja, bare spurgt afsted. Og et godt tip, det er, hvis man er lille, og der er en masse store, så skal du følge de store. For det kan være, at de dør, og så kan du tage alle deres små. Nå. Jeg spanede afsted. Og så døde jeg. Så jeg gør mig lige stor igen, og så ses vi lige om lidt. Så vi sidder, så døde jeg, så jeg tager lige med en sidste runde med jer hele vejen. Det jeg vil gøre, det er, at jeg kører altid mod midten. Og det er, jeg ved ikke hvorfor jeg gør det. Jeg tror helt sådan, der er flest derinde. Så det er det, jeg lige gør. Så vi kan se, så jeg er ikke helt inde på midten, men der er mange mennesker her. Så jeg vælger bare at slå mig ned her, og så prøve at se, om jeg kan, og så prøve at dræbe så mange som overhovedet muligt. Nå, der døde jeg så. Men hvis I nåede den her video, så må I meget gerne vise det ved at smide et like, og så ses vi bare i
næste uge.